ikke har læst Martinus, vil sige, forskellen på dyr og mennesker, det er intelligensen. Og derfor er det også meget interessant, at den nye pol, som er ved at vokse frem, det er altså den ordinære pol, den seksuelle pol, den maskuline i handen og den feminine i hunden, så der er en ny pol, som er ved at vokse frem under udviklingen fra dyr til menneske. Og det er det, Martinus så kalder for den intellektuelle pol. Det stemmer jo også med forskellen mellem dyr og mennesker. Det er jo intelligens, det er det, man kan bruge af hovedet. Heroppe, her er man dobbeltpolen. Man har begge poler i sig selv. Og det betyder så, at der er man blevet fuldkommen. Man er faktisk blevet selvkørende. Man behøver ikke at eje et væsen af modsat køn. Man behøver ikke at monopolisere et andet væsen af modsat køn. Fordi man har de to poler i sig selv, men er blevet et komplet væsen. Hvilket gør, at man er totalt suveræn. Man er fri. Man er uafhængig af andre væsener. Men hernede, der har man altså så at sige ikke noget valg. Altså rent organisk er man bundet til et væsen af modsat køn. Der er ingen anden vej til vejen til lyset andet end at have kontakt med et andet væsen. Martinus bruger udtrykket halvkunstvæsener. Man er halvkunstvæsener. Og det vil så sige, at altså, det bliver jo først komplet, når man smelter sammen med et væsen af modsat køn. Så derfor gælder det altså meget om at eje og monopolisere. Jeg har lige to kaffevinster. Jeg har jo haft dem før i salen, men det kunne jo være, at der var en enkelt, der ikke havde hørt dem før. Og den ene, det er jo en historie, som Martinus skulle have fortalt. Han siger, at manden han kommer hjem fra arbejde, og da han så kommer hjem, så finder han, at konen hun ligger i sengen sammen med husvinden. Og så siger manden bare, at det er dejligt at se, I hygger jer. Gør I nu bare færdig her, og så sætter jeg vand på til kaffe, og så kan vi drikke en kop kaffe sammen bagefter. Og så mente Martinus altså, at det ville blive i fremtiden. Fordi man kan jo sige det her med lykke. Vi vil alle sammen gerne være lykkelige. Og hvordan er vejen til lykke? Ja, de fleste tror jo altså, at man skal tage lykke. Man skal eje lykken. Altså, at man jagter lykken. Der kan jo også det her lille vers. Da jeg lykken ville eje, flygtede den fra mine veje. Men da jeg lykken ville bringe, faldt den til mig på englevinge. Og det er jo altså virkelig et karma-princip. Man kan kun blive lykkelig ved at gøre andre lykkelige. Så kommer det tilbage som karma. Men hvis man på en eller anden måde bliver lykkelig på bekostning af andre, så taber man det. Eller som man siger, så er det jo en slags vandring over livet. Altså, hvis man er i et parforhold, og så bliver man forelsket i en ny, så forlader man parforholdet, og den partner, man forlader, bliver meget ulykkelig, og så bliver man selv meget lykkelig med den nye partner, som man har fundet frem til, ikke sandt? Der kan man jo sige, så er man blevet lykkelig på bekostning af en anden, ikke sandt? Og det, der var det vigtigste, det, der var ens motivation, det var, jeg vil være lykkelig. Hvad er det vigtigste? Er det vigtigste, at min partner er lykkelig, eller er det vigtigste, at jeg er lykkelig? Og så er det jo altså klart, på de mere enpolede tilstande med forelskelsen. Der er det helt klart, det vigtigste er, at jeg bliver lykkelig. Og når man bliver mere human og kommer længere frem, det her kan også godt tage som et udtryk for udviklingen af medfølelsen, af næstekærlighed, altså humanitetens. Og efterhånden, så begynder man jo mere at komme ind på, om det så må sige, Kristusvejen. Altså Kristus siger, det er særligt at give, end at tage. Det er særligt at tjene, end at blive tjent, det er sandt. Og der kommer man jo ind på, at man mere tager hensyn til andre, jamen så får man også den skæbne, at det bliver taget hensyn til en selv. Og så er der så lige en anden kaffehistorie, som ikke kommer fra Martinus. Det var en mand, han lå i byen, og han drak sig forfærdeligt fuld, og han vaklede hjem. Og han kunne ikke finde nøglen, og han kunne ikke låse ind i sit hus. Men så kom der så en politibil, der patruljevogn forbi, og så stoppede han den og spurgte, om de dog ikke godt kunne hjælpe ham. Og de forvarmede sig over denne fulde mand, og de gik jo så hen og dirkede døren op for ham. Men så sagde de, vi vil godt lige sikre os, at det nu også er dig, der bor i huset. For ellers kunne det jo være, at de bare havde lukket op for en indbrudstyv. Så de spurgte, om de lige måtte tage en runde i huset. Og jamen sagde man, gør I bare det, så sætter jeg vand over til en kop kaffe. Og så gik politiet rundt, og så op på første sal, der fandt de konen i sengen af husvinden. Og så kom politiet jo ned til ham og sagde, hør, hvad med ham manden, der ligger deroppe i sengen? Nå, ham? Ja, han får i hvert fald ikke noget kaffe.
Men jeg hopper og springer lidt i det, jeg må lige prøve at holde tråden. I alle fald drejede det sig om, at jeg var ved at fortælle noget om forelskelsens A-statue. Og det er der, hvor den minder meget om ægte kærlighed. Der findes jo også sådan i verdenshistorien fortællinger om prinser og fyrster osv., som er blevet forelsket i, som de ikke må få på grund af deres forældre eller på grund af deres stand. Og så forlader de rigdom og ære og stand blot for at være sammen med den, de elsker. Der er nogen, de arbejder, så sveden springer og blodet springer fra neglene, bare for at hjælpe den anden, for at kunne være til gavn for den anden. Det må man sige, jamen det er da meget kærligt, det er meget altruistisk. Se, så meget et menneske kan ofre for en andens skyld. Og jeg siger mig til, at man får faktisk også en slags repetition af alle kærligheder i forelskelsens første stadium. Så det er også meget naturligt, at forelskelsen er så vidunderlig, det er sjælen, vitaminer, det er en oplevelse af Guds ånd og Guds væsen. Og det er virkelig det, der gør, at dyr og mennesker kan udholde at leve i mørket i dyreriget. Martinus siger, at lyset bliver aldrig slukket. Gud forlader aldrig de levende væsen. Det er aldrig i totalt mørke. Og det er så den måde, som Gud holder kontakten til disse væsen. Men så er det altså, at man kommer ind i B-stadiet. Og det er jo så altså der, hvor man begynder at få ejefornemmelser. Og netop når konen så kommer hjem og siger, jeg er så glad over, at jeg ved forelsket min af kollegaerne på arbejde, så bliver manden jo meget ked af det. Fordi så er det jo risiko for, at han skal miste sit lys, sin tilgang til lyset. Og så kan han blive meget vred, for der kan komme mange jalousi-dramaer. Som sagt, så skyldes jo på en måde skyldes altså de mange skilsmisser, de ulykkelige ægteskaber, zone, som er her med dem. De skyldes altså faktisk en større kærlighedskapacitet. Og her må man jo til at have ægteskaber og højtidligt love i kirken, at man vil være hinanden tro, til man dør, og man skal skrive ægteskabskontrakt osv. Det går ikke længere af sig selv. Det behøver man slet ikke at gøre hernede. Og det er jo netop fordi, det ved, at det genererer. Men hvis man skulle sige, hvad skal man gøre, så kan man jo sige, hvis man selv er midt af at have en partner, som er utro, hvis man selv er midt af at blive ydmyget eller altså på det seksuelle område, alle de forskellige ubehagelige oplevelser, man har haft på det seksuelle område, hvis man meget gerne vil undgå det i fremtiden, og med det, det vil helst være fri for, så er recepten jo altså meget enkel, at så skal man bare holde op med at gøre de ting selv. Altså, der har været mange foredrag her om, at livet, det er dit spejl, karma-princippet er et spejlprincip, alt hvad vi sender ud, det kommer tilbage til os, ikke sant? Så det er ikke de andre, som er ude ved os, vi får lov til at opleve vores eget ansigt. Og der er det jo så altså, at vejen ud af alt smerte og lidelse på det seksuelle område, i form af alt det her med skilsmisse og utroskab og med løgn og falskhed og sådan noget, det er jo simpelthen, at så må man bare selv holde op med det. Det er altså den beskyttelse. Og det bliver så igen i den grad, at man beskytter andre, bliver man selv beskyttet på dette område. Der kan også være mennesker, som er helt alene, som gerne ville have et parforhold, som gerne ville have noget seksualitet, fordi de er helt alene, og de beder til Gud om at få en partner, og der sker ingenting. Men det er også nogle gange, at man ikke bare skal tænke på selv at bede for sig selv, hvis vedkommende også bad om at få lov til at hjælpe et andet ensomt menneske. Men hvis der var to mennesker, der bad sådan, så ville det nemt få forsynet at løse problemet ved at sætte den ene over til den anden. Eller hvis der er 1000 mennesker, som er ensomme, kun er fokuseret på, at de vil have noget, men ikke vil give noget, så må de 1000 mennesker forblive ene, så at sige. Men hvis de også beder om at få lov til at være noget for andre ensomme mennesker, jamen så er problemet jo nemt at løse, man bare kan sende en hold over til et andet hold. Så der får man selskab. Martinus har også i forbindelse med én menneske i livets bog været inde på, at man godt kan komme igennem denne seksuelle forvandlingszone uden alt for store problemer i kraft af 3 ting. Han siger netop om disse e-mennesker, som er relativt langt fremme i udviklingen, at nogle af dem, de kan godt komme igennem udviklingen uden de store problemer. Og der siger han, hvis man har en høj udviklet moral, og det vil så sige, at ved at have en høj moral, så er man villig til at ofre noget af sin egen behagelighed for at gøre andre lykkelige. Man er altså ikke indstillet på at jagte lykken på bekostning af andre. Den høje moral gør, at man vil hellere undlade
at have en seksuel relation, men vil skade nogen med sin seksualitet. Det siger Martinus, det er jo karakteristisk for de højt udviklede humane H-mennesker, og endnu højere. De vil hellere afstå fra selv at få en seksuel tilfredsstillelse, end at de vil skade nogen. Ikke sant? Man kan jo for eksempel sige, pædofile mennesker, for dem er det så vigtigt at få seksualitet, at de ser stort på, at de skader børnene med deres seksualitet. Det er der så også en grund til, at de er sådan, og det kan man også udskylde at forklare, at de er sådan. Men altså, der er bare et eksempel på, at efterhånden som moralen kommer ind i billedet, så er man kun indlade sig på seksuelle forhold, som kan være til gavn, glæde og velsignelse for alle parter, ikke bare for de to parter, også måske for tredje og fjerde part, så alle er glæde. Og der taler Martinus også om, at det er vigtigt at have en god intellektualitet. Og det kan jo også godt være, at det kan være godt at analysere forholdene. Hvis nu man forestiller sig, at det er en mand, som gerne vil have et seksuelt forhold, og så er der en kvinde, som gerne vil have familie og børn. Og så altså, det er jo det, der også er beskrevet med ham, Don Juan, ikke sandt? Så forfører han en kvinde, og hun bliver meget glad for Don Juan, men så går han så videre til næste kvinde, og så går videre til næste kvinde, og videre til næste kvinde, og efterlader sig en lang række ulykkelige partnere. Men hvis man selv har nogle erfaringer, som gør, ja, hvis jeg nu for eksempel gerne vil have noget seksuel fornøjelse, men jeg vil ikke have børn og familie, så har man jo altid nogle referencerammer. Man kan jo analysere, at dengang det så lige sådan ud, så ville vedkommende have, at det skulle være familie. Og det var også en anden, det var også ud på familie. Så er det jo nogle gange, hvis man kan se nogle tegn på, at den partner, man er sammen med, vil have familie og børn, så ringer alarmklokkerne jo lidt, ikke? Så kan man analysere situationen, og så kan man måske undvige det. Altså ved at bruge sin intellektualitet, kan man analysere situationen og orientere sig i forhold til det. Og så har jeg også næsten lige berørt det, selvom det lyder lidt mærkeligt, så mener Martinus også, at i forbindelse med bønnen, kan man altså også godt undgå mange problemer på det seksuelle område. Bøn kan også bruges til vejledning, altså man kan få en vejledning om, er det rigtigt eller forkert det, jeg gør, eller vis mig den rigtige vej. Og specielt, hvis det ligger i baggrunden, at det ikke er mine drifters opfyldelse af dette væsen. Det er ikke mine ønsker af dette væsen. Jeg ønsker den bedste mulige løsning. Jeg havde engang en kammerat, som var alene i flere år, og så bad han om at få en partner, og så var det jo så lige en vis mulighed der. Men så bad han til Gud om, at det kun skulle blive til gavn, glæde og velsignelse for begge parter. Og så blev det ikke til noget. Og så mødte han et nyt emne, og tænkte, at her var der en mulighed for et partnerskab. Og så bad han om, at det kun må blive til noget, hvis det var til gavn, glæde og velsignelse for begge parter. Og så blev det ikke til noget. Så til sidst så var han også lige ved at tænke på at holde op med at bede, fordi det blev jo aldrig til noget på den måde. Men jeg tror nok alligevel, at man kan anbefale det. Så med en god intellektualitet, en høj moral og et godt husforhold, så kan man alligevel godt orientere sig her i disse seksuelle forhold. Men efterhånden, i kraft af alle de lidelser, man får, får man mere medlidenhed. I kraft af den smerte, man har følt, får man mere medfølelse. Og denne medlidenhed og medfølelse, den afløber altså mere humanitet og alkærlighed, og man begynder altså at få sympati for flere og flere mennesker. Men som sagt, det er lidt uheldigt, hvis her i begynderstadierne, at den nye kærlighed direkte får udtryk gennem den seksuelle pol. Fordi så bliver det jo meget med utroskab og meget med skilsmisse. Nu sagde jeg lige det der med, at hvis man har en høj moral, så bliver det ikke så mange problemer. Men man kan spørge, hvor kom så den høje moral fra? Den kom jo netop for oplevelse af problemer. Så der har man så bare måske på andre områder oplevet mange problemer. Så der er jo ingen, der slipper nemmere ved det end andre. Vi skal have den samme sum af lidelse. For at alle sammen blive rigtige mennesker, skal vi opleve den samme sum af lidelse. Martinus taler jo så også om, at man kommer ud af de ulykkelige ægteskaber, så går man ind i noget, som han kalder for ufrugtbarhedens zone. Og ægteskaberne her begynder også mere at ændre karakter. Han taler også lige frem altså om skinægteskaber. Martinus mener, at et rigtigt ægteskab, det skal være baseret på forelskelse og seksualitet. Det er det, der skal holde et ægteskab sammen. Men man ser jo i dag, at det kan være mange parforhold, som er baseret på venskab, loyalitet, forståelse, interessefællesskab. Der var engang for måske 20-30 år siden en stor undersøgelse,
af de mennesker, som levede et langt og et lykkeligt ægteskab. Og så kunne man jo så karakterisere de mennesker, hvordan de var, dem der var i stand til i vores dage, at leve et langt og et lykkeligt ægteskab. Der var ikke ret mange af dem, som Bo Bøjsen havde tegnet sådan en vildighedstegning, hvor de to gamle mennesker, som levede et lykkeligt ægteskab, er hos psykologen, og så spørger han, hvordan føles det at tilhøre en seksuel minoritet? Men denne undersøgelse viste, at de i høj grad havde et interessefællesskab, et kammeratskab, et venskab. Så i virkeligheden var det mere et kammeratskabsægteskab og venskabsægteskab, end det egentlig var, altså sådan et forelskelsesægteskab. Martinus taler her i overgangszonen om, at her begynder mennesker at få så mange interesser uden for hjemmets fire vægge. Han taler jo om, at når man bliver geni, eller før, når man er opfinder og videnskabsmand og kunstner, man bliver mere kreativ, man arbejder for sine interesser. Man kan også arbejde for Røde Kors eller social velfærd, økologi mod forurening. Man kan arbejde for Esperanto. Man kan have mange interesser. Og det er jo netop bort af den nye, den intellektuelle tro, som bærer altså den nye kærlighed frem. Og der har man altså en helt ny form for kærlighed, som ikke er bundet til det modsatte køn. Og den er altså baseret på, at man har fået en ny slags glæde eller drift. Herover kan man sige, at det her med det seksuelle liv, det er simpelthen instinkter. Det er dyriske automatfunktioner. Martinus siger, at forelskelse, det er drevet af kirtel- og hormonsekreter. Så han taler om, at forelskelse er virkelig ikke nogen rigtig organisk sympati. Den er mere baseret på kønshormoner, kort og godt. Fordi man kan også se, at hvis man kastrerer mennesker, så det ikke er nogen kønshormoner, så mister de jo interessen for det modsatte køn. Så på en måde, så sidder sympatien ikke rigtig i bevidstheden. Men alkærligheden, der sidder sympatien altså i bevidstheden. Og her kan man så måske skrive ud. I hjemmet, der har man det største lykke og den største glæde og den største fornøjelse. Det er altså familielivet, livet i hjemmet. Det er det største lykke og den største glæde, som findes for mig indhulede mennesker. Og for mere dobbeltpolede mennesker, for mere alkærlige mennesker, så ligger den største glæde og fornøjelse uden for hjemmet. Blandt andet det for eksempel, at mennesker tager til Klint og studerer Martinus kosmologi og så videre. Det er udtryk for den nye på, det er udtryk for den intellektuelle på, det er udtryk for interesser uden for hjemmet. Og det er så netop vigtigt for disse humane kammeratskabsægteskaber eller venskabsægteskaber, at man har den modsatte på udviklet omtrent til det samme niveau. Man behøver ikke lige nødvendigvis have de samme interesser, bare man har det samme mål. Hvis man har 50% af sine interesser indenfor og 50% udenfor, så går det jo fint. Men hvis den ene partner har 80% af sine interesser inden for hjemmet, og den anden har kun har 50% udenfor, så bliver der en konflikt. Som jeg sagde engang, jeg havde et etdags kursus en lørdag, og så kom der en kvinde og sagde, ja, i dag var jeg heldig, for min mand er ude at rejse, så kunne jeg godt gå til det her etdags kursus, men normalt så må jeg ikke gå til sådan noget for min mand. Og det synes jeg jo er sådan en rigtig polanalyse, at han må være mere enepolig. Han tillader simpelthen ikke, at hun går til sådan noget, hvor hun altså faktisk bruger det modsatte på. Normalt er man jo jaloux på et tredje menneske, som måske er ved at trænge ind i forholdet. Ikke? Men her kan man faktisk opleve, at den mere enepolige bliver jaloux på den andens interesser, og vil ikke have, at den anden dyrker disse interesser, fordi det er nogle interesser, som ligger uden for hjemmet, og derfor er det jo faktisk et minus for det. Men denne kærlighed, det er jo altså en alkærlighed, og det betyder jo så, at man skal elske alle mennesker. Og det gør også, at man efterhånden begynder at få mere sympati for sit eget køn. Og i dag kan man jo se, at der er mange kvinder, der har glimrende venskaber. Jeg tror, der er mange kvinder, der siger, at mine veninder, de forstår mig, men min mand forstår mig slet ikke. Og det kan man da også sige, det er et helt nyt udviklingstrin. Normalt vil man sige, at min partner forstår mig, men de andre forstår mig ikke. Men det er jo faktisk så et nyt venskab, der er ved at vokse op i blandt kvinder. Og det der venskab blandt kvinder skyldes den maskuline polen, og de kan føle sig meget, altså være meget på bølgelængde. Sådan er det også med mænd. Min kone forstår mig ikke, men alle kammeraterne, de forstår mig. Men tidligere, så var man mere konkurrenter og rivaler.
Og denne nye pol, den udvikler sig. Og den eneste måde, man normalt konstaterer på, det er, at man bliver mere intellektuel. Den intellektuelle pol vokser, man får større skabe, evner og større kreativitet. Men man mærker ikke noget til denne pols seksuelle natur. Man kunne jo godt sige, det er den seksuelle pol, og det er den intellektuelle pol. Det siger man jo nogle gange. Og så kunne man få det indtryk, at den nye pol, den intellektuelle pol, det har ikke noget med det seksuelle at gøre. Men Martinus understreger altid, at der er tale om to seksuelle poler. Der er tale om en maskulin pol og en feminin pol. Og det gør så altså, at på et eller andet tidspunkt, så vil man også blive hjernebevidst eller dagsbevidst i den modsatte pols natur. Og det kan måske være, at der er to kvinder, der sidder ved siden af hinanden til et foredrag, så får den ene måske lige en seksuel fornemmelse i forhold til hende, der sidder ved siden af. En seksuel pige, en seksuel fornemmelse, som hun normalt kun... Lad os se, der er nogle kvinder, der rykker lidt fra hinanden nu. Sorry. Men det, jeg vil sige med det, det er, at det er noget, som skal komme spontant indefra. Det er ikke noget, som er påtvunget, og noget, man gør for at være højt indviklet, eller fordi man får penge for det, fordi man er overtalt til det, fordi man bliver forført, eller fordi man er fuld. Det er altså noget, som kommer helt spontant indefra. Man kan ikke lade være, og det er noget til ens store overraskelse, at man faktisk havde en seksuel fornemmelse i forhold til en af sit eget køn. Og det er jo så den mest naturlige måde. Man kan godt jagte at få den nye pol åbnet for tidligt ved forskellige teknikker, og den kan også blive åbnet netop ved, at man bliver betalt for seksualiteten i sit eget køn, ved at man bliver forført i et nonnekloster, i et munkekloster, ved at man kommer i fængsel, hvor det ikke er nogen af det modsatte køn. Der er mange måder, hvor den nye pol kan åbnes unaturligt, ikke sandt? Så det bedste er jo, at det kommer helt spontant. Og det er præcis det samme med den kosmiske bevidsthed. Det er ikke godt at prøve med meditationsteknikker og LSD og stoffer, at prøve på at komme ind på det kosmiske område på en unaturlig måde. Det får man af en genvej, men det bliver altså en omvej. Det kommer til at give bagslag. Martinus så engang en udsendelse om Stanislaus Grof i fjernsynet. Og det var så en mere kosmisk oplevelse her på LSD. Martinus sagde bare spontant, det er jo indbrud i helligdommen. Det er indbrud i helligdommen. Altså ligesom en typ, der brækker en dør og en lås op osv. Det siger Martinus, det får man ikke af kosmisk bevidsthed af. Og det bliver en stor scene senere hen, når man på den naturlige måde skal igennem den store fødselsport, ikke sandt? Når man skal igennem fødselsporten, så er håndtaget og låsen blevet ødelagt i det første indbrud der, så det bliver altså helt den her omvej. Så derfor skulle I hellere tage med i aftenbønden, at det skal vente længst muligt med, at I får et kosmisk lidt. Så bliver det altså de største mulige ledervilsigelser. Og så kommer de som den største overraskelse, fuldstændig spontant, så bliver det åbent for det. Og sådan tænker jeg tit, når jeg ser blomsterne og en forår, så står der knopper. Til sidst er der sådan svulmede knopper, og så siger de, i morgen så springer det ud, og det gør det også. Det kan simpelthen ikke lade være, så springer det ud. Og sådan er det så altså også med den modsatte pol. Når den er tilstrækkeligt langt fremme, så bliver man altså bevidst i den nye pol. Det vil sige, at man bliver hjernebevidst, man bliver dagsbevidst i den seksuelle natur af den nye pol. Og Martinus forklarer, en absolut forudsætning for at få kosmisk bevidsthed er, at man er dobbeltpolet. Adgangen til den kosmiske bevidsthed, det er ens kærlighedsevne. Det eneste, der giver adgang til kosmisk bevidsthed, det er al kærlighed. Så længe man har favoritter, man foretrækker det ene køn for det andet køn, så er man partisk, så er man ikke på hus bølgelængde, så er man ikke al kærlighed. Så det er altså et must, det er uomgængeligt. Man skal være alkærlig, og det kan man kun være, når man er dobbeltpolet. Martinus har jo tit det her med de organiske forudsætninger. Hvis man ikke har øjne, så kan man ikke se. Og hvis man ikke har ører, så kan man ikke høre. Og hvis man ikke har ben, så kan man ikke gå. Og der siger Martinus også om denne kærlighed, om jeg nu skal være praktisere en enpolet kærlighed i form af forelskelse eller en dobbeltpolet alkærlighed. Det er ikke noget, jeg selv kan bestemme. Jeg kan ikke beslutte mig for det. Nej, nu skal jeg tage mig sammen. Nu vil jeg være mere alkærlig. Man kan ikke forandre sin polstruktur ved en beslutning. Man kan simpelthen sige, at den enpolede struktur, det er krigens anatomi.
Men den anatomi må man nødvendigvis komme i krig med andre, fordi man kommer i konkurrence med de andre om at opleve lyset. Man kan kun blive lykkelig ved at eje et andet menneske. Så er hele miseren i gang, det bliver kamp om det. Men dobbeltpoligheden, det er alkærlighedens organiske struktur. Derfor var det jo faktisk altså også lidt stærkt kost, når Jesus forklarede mennesker for 2.000 år siden, at de skulle være alkærlige. Det havde de jo ikke en chance for at praktisere alkærlighed. De var så enbolige, de havde ikke en chance for dem. Og derfor er det også alt her med nåden at komme ind i kirken. Jamen så kan man blive frisk ved Guds nåde, og man kan blive tilgivet. Og det var jo, siger Martinus, en guddommelig trøst for de mennesker den gang. De vidste jo godt, de ville gå til helvede. De vidste jo godt, de var syndere, nogle usle syndere, at de ikke kunne komme i paradiset. Så derfor var livet ikke så sjovt, hvis man skulle se hen til, at man skulle i helvede. Så derfor var det jo en glimrende teologi at forklare, ja, men altså, Jesus tog dine synder på sig, og du kan få tilgivelse i Guds nåde osv. Så på den måde fik de jo trøst for at kunne holde den der situation ud. Men det er altså en organisk forudsætning at være dobbeltpolen for at kunne praktisere alkærlighed. Og de to poler, de skal altså være i 100% balance. De to poler skal være lige stærke. Når man så igennem dyreriget i millioner af år kun har oplevet livet igennem den ene seksuelle pol, så bliver man også nødt til at opleve livet igennem den anden seksuelle pol, for at få de to poler i 100% balance. Og der findes sådan nogle udtalelser, Martinus, hvor man nok kan sige, at 2, 3, 4 inkarnationer, før man får kosmisk bevidsthed, der vil man føle seksuel tiltrækning til sit eget køn. 2, 3, 4 inkarnationer, før man får kosmisk bevidsthed, begynder man lige så langsomt at blive hjernebevidst eller dagsbevidst i den modsatte pol. Det er der nogen synes, det er da forfærdeligt, skal jeg til at elske mit eget køn? Nej, når en ung mand og en ung kvinde elsker hinanden selv, det er naturligt, det kan jeg forstå. Jamen det er det samme, det er det samme. Lad os nu for eksempel sige, det her er en kvinde, det er så den maskuline pol, som er ved at vokse frem i kvinden. Det der så bliver tale om, det er, at den maskuline i pol i kvinden elsker det feminine. Jamen kan det være mere naturligt? Den maskuline pol i kvinden elsker det feminine. Det er fuldstændig naturligt. Det er lige så naturligt, som en mand elsker en kvinde, så der er ikke noget unaturligt i det. Og så kan man så sige, at det er jo faktisk et rekordtempo. Tænk, at det skulle være nok med 2, 3, 4 inkarnationer, hvor man er bevidst i modsatte pole. Tænk, at det skulle være nok til, at to poler kan komme i lige vægt og blive lige stærke. Den ene har været brugt i 4 millioner år, og den anden har kun været brugt i 2, 3, 4 liv. Så, men det er altså fuldstændig uomgængeligt, at blive hjernebevidst i den modsatte pole. Men netop, hvis man har den høje moral, så bliver det jo altså en helt anden form for seksuelle forhold. Martinus taler jo om, at selve samlejet, det er en teknik, som er nødvendig i dyreriget for at overføre sædet fra hannen til hunden. Det er et rent teknisk løsningsspørgsmål. Og det kalder Martinus så for dyrisk seksualitet, altså kopulation eller samleje. Det er altså sådan, som Martinus definerer den dyriske seksualitet. Men han er fremme ved, at når man lever her i ufrugtbarhedens zone, der kan en mand og en kvinde ønske at leve i parforhold. De vil gerne have et seksuelt intimt samliv, men de er ikke interesseret i børn. De er overhovedet ikke interesseret i børneopdragelse. De er interesseret i deres arbejde og deres interesser, ikke sandt? Så de kan altså godt have et kammeratskabsægteskab med et intimt seksuelt liv, men de er slet ikke interesseret i familielivet. Og der siger Martinus, i sådanne forhold, der vil seksualiteten også begynde at forandre sig. Fordi så er de egentlig heller ikke så interesseret i at have samleje seksualitet. Samlejefunktionen er opretholdt af instinkter. Det er et dyrsk instinkt. I dag er der også mange mennesker, som har problemer med at gennemføre samleje ved at føle vellyst ved samleje. Og det er de meget kede af. For at dømme efter aviserne, så er det altså meget galt. Så er det helt galt. Men det er der altså ikke ifølge de kosmiske analyser, for det er helt naturligt, at de dyreste instinkter vil degenerere. Så det skal man ikke være så ked af. Og Martinus mener altså, i virkeligheden, hvis man slet ikke er interesseret i at
have børn, ikke har lyst til det, og måske ikke føler det helt store lyst og glæde ved sammen, så er det meget bedre at gå over til kærtegnsseksualitet. Og det anbefaler Martinus meget. Men jeg selv tænkte på, sådan noget som healing og massage, det vil jeg egentlig også næsten sige, at i familie med en kærtegnsseksualitet, ikke sandt? Fordi ved kærtegn kommer jo på en måde til at overføre energi og velvære til hinanden, ikke sandt? Og det er jo den sympati bagved, som er det drivende. Jeg har jo haft det med altid at skulle holde foredrag om boforvandling, så tale om de her seksuelle detaljer. Og så var der jo så en, der sagde til mig en gang, altså, jamen altså, det der med seksualitet, hvis ikke der er nogen sympati bagved, så er det jo bare at tale om slitage af hud. Så derfor skal jeg så også huske, når jeg snakker om dyreseksualitet og menneskeseksualitet og detaljer med kærtegn, det primære er selvfølgelig den humanitet og den kærlighed, der er bagved, at man ønsker virkelig at give noget til disse mennesker, ikke sant? På en måde, så bliver det faktisk altså også en slags energioverføring. Denne kærtegn bliver faktisk en gave. Martinus siger, at den enbolige seksualitet, den tager energi, og ofte er parterne også så udmattet, at de falder i søvn bagefter. Efter sigende, så skulle man jo slet ikke kunne falde i søvn efter sådan en kærtegnsakt, fordi så bliver man jo så belivet og får så meget kraft og energi, fordi at det er det der det væsentlige, at man ønsker at give den anden. Så det kommer altså til, at man kan elske alle væsener. Og denne tilstand med at kunne elske det modsatte køn, holder jo kun indtil, at vi får det tredje køn. Til sidst så bliver alle levende væsener dobbeltpolede, og så er der kun et køn. Det tredje køn, det dobbeltpolede køn, så er der ingen anden udvej, så må man elske sit eget køn. Så det er altså noget, man i hvert fald kan sige, at det bliver et farvel i det desperat kredsløb efterhånden til at elske det modsatte køn. Så kommer man ind med kosmisk bevidsthed i det rigtige menneskerige. Og motivet i det rigtige menneskerige, det er næstekærlighed. Og det er simpelthen at underholde andre mennesker. Og Martinus taler om, at visdomsrige og den guddommelige verden er i virkeligheden betragtet som et rige med to afdelinger. Og allerede når man er i det rigtige menneskerige og er færdig med at blive født af kvinder og færdig med at materialisere sig, så har man også adgang til disse åndelige verdener. Og det er noget meget fantastisk i disse åndelige verdener, det er, at der er egentlig ikke nogen ydre verden. Når vi dør, så forsvinder den ydre verden. For jeg kan opleve den ydre verden igennem mine fem sansorganer. Men når jeg dør, så forsvinder det. Så kommer jeg til at leve i en tankeverden. Nu er tankeverden min indre verden. Men når jeg dør, så kommer jeg til at leve, så bliver tankerne i ydre verden, så kan man se tankerne. Det eneste, der så at sige, er at se eller opleve i de åndelige verdener. Det er andre menneskers tanker, det er det, de forestiller sig. Og vi får lov til at udvikle os til at blive genier på alle områder, og vi vil i den grad kunne underholde hinanden. Hvis man er maler, kan man lave smukke malerier uden pensel og lærred. Man kan med sin tankekoncentration lave smukke tridimensionelle malerier, og de kan da være levende, de står ude i rummet, og man kan lave den skønste feriske musik, man kan lave de sjoveste fortællinger, de mest dybsindige fortællinger, altså alt hvad man tænker, det står der, men er det ikke en mærkelig tanke, at nu siger, nu tror jeg lige, at jeg går en tur i skoven, og man går ud i naturen, ikke? Der findes ikke nogen ydre verden, på den måde i den åndelige verden, den verden, der findes, det er altså det menneske, de kan skabe med deres tanker, og når man kommer ind i visdomsriget, der arbejder man jo med intelligent design. Martinus sammenligner det med forår i spiralkredsløbet. Så der er en enorm skaberaktivitet, en enorm kreativitet. Og det er jo netop intelligensens kulmination. Og netop i visdomsriget, der har vi jo dette intelligente design. Det er der alle organismeformer for planter og dyr og mennesker bliver skabt. Alle mulige organismeformer for planeter og solsystemer, elektroner og atomer, altså hele udformningen af den fysiske verden, den bliver designet i visdomsriget. Men også designet til tøj, moderne arkitektur, sådan der arbejder man også med. Og disse dobbeltpolede kristusvæsener, som arbejder med denne store kreativitet i disse verden, kan være med til at inspirere videnskabsmænd, kunstnere og opfindere på de fysiske plan, så de kan få deres store idéer fra det. Og når man så kommer ind i den guddommelige verden, der er jo intuitionen kulminerende, ikke sant? Der er man jo også kulminerende med Guds bevidsthed. Intuitionen har sin mindste udfoldelse i dyreriget, der er intuitionen latent.
der er ens gudsbevidsthed, der tilbyder sig. Og det er altså den kulminerende gudsbevidsthed, man har i den guddommelige verden, ikke sandt? Og hele motivet, det er faktisk at underholde hinanden, være kærlige over for hinanden. Men i den guddommelige verden har man også selv en kulminerende intuition, som gør, og så sammenholdt med, at der har man også en helt god hukommelse, og man har også meget intelligens. Derved kan man så huske mange tidligere oplevelser. Ved hjælp af intelligensen kan man analysere det, og ved hjælp af intuitionen kan man se principperne i det, og det kan altså give en stor glæde og stor salighed. Alt det, man tidligere har oplevet, der kan man få lov til at gå frem og tilbage i tiden. Martinus siger også, med intuition kan man gå op og ned. Han siger altså, der er man på guddommens trone, der har man udsøgt over det hele, men man kan overskue det hele. Og så det sidste, så bliver man altså mæt af denne kærlighedens verden. Man bliver mæt af at være helt med Gud. Man bliver mæt af at kommunikere med andre levende væsener. Og så går man ind i sig selv i salighedsriget, altså i hukommelsesriget. Og der lever man så totalt i sine egne erindringer. Man kan blive mæt af alt. Man kan blive mæt af selskab, så man får lov til at koncentrere sig om sig selv. Martinus siger, at ens aura, den slukkes næsten. Altså man bliver sådan, man går fuldstændig ind i sin indre verden, og knap nok jagttages fra den ydre verden, fordi man går helt ind i sig selv. Og der siger Martinus, noget af det mest spændende, det er at huske på i salighedsriget. Det var dengang, man var en hjort i skov, og dengang, man havde skilsmisseproblemer, og dengang, man havde alle de forskellige seksuelle udsvævelser, så kan man sige, det er noget af det mest salige at huske på. Fordi man er så mæt af lyset. Det er ikke spor morsomt i salighedsriget at huske på, hvad det var, man lavede i den guddommelige verden og i visdomsriget og rigtig menneskeriget. For det er jo det, man er mæt af. Der bliver så spændende at huske om alt det, man har oplevet i sit rejsekredsløb. Og der er det altså virkelig spændende at erindre alt det, man oplevede under polenudvikling. Alt det, man oplevede fra enepolighed til dobbeltpolighed. Det er virkelig en af de store interesser. Og netop det, at man begynder at interessere sig for det, og man er mæt af lyset, så begynder man jo altså at længes efter at opleve det, som man i den grad glædes over. Det kan også ligefrem være sådan, at man synes, det kunne være sjovt at få magt igen. Det kunne være sjovt at bestemme. Det kunne være sjovt at gøre de ting. For det er noget, man får lov at erindre, ikke sandt? Det er jo en kærkommen kontrast. Når man er træt af varme, så er hver pust af kølighed er jo vidunderlig. Og derfor kommer de så altså ind på at huske på alle de ting der, og at have en partner, og beskytte den her partner, eller blive beskyttet, og alle disse forelskelser og så videre. Og så på grund af, at man er midt af det ene og længes efter det andet, så går man også på ny ind i den fysiske verden, og går på ny ind i egoheden. For jo igen at udvikle sig frem med lys, og kommer til at opleve, at alt er såret. Tak.